mod venstre, sådan er det. Godt løst til sidst, forsvarsmæssigt med de lange folk, der bliver sat ind på banen. Vi kommer ind i store problemer, og så er det vigtigt, når vi til sidst går ned og stiller os, så skal vi have nogen, der stresser op foran, så det ikke bare huller bolden. Fordi hvis vi gør det i et kvarter, så scorer det. Men jeg er meget, meget tilfreds med den gameplan, vi havde, og stor ros til alle. Nu går vi ud, når der er blevet sagt et eller andet her, så går vi ud og lunder, og der er ikke ekstra løb til dem, der ikke har spillet. Vi træner i morgen. Tak for en god indsats, ven. Johnny, og tillykke med sejren, vil jeg også sige. Det var dejligt. Og tillykke til Mads. Dagens man of the match. Jeg har ikke fået for mål i sidste weekend. Så kan du bare hente en skrive til drengene her. Det er da godt. Skal vi så op? Drenge! Lauro, Karl, og der er vi et bål. Der er vi et bål. Så er det snart.